Jamen altså i Tvis har vi spillet amatørteater i rigtig mange år. Jeg tror, man har spillet teater i Tvis i hen ved 100 år. Og det er sådan med alle de der traditionelle ting, sommer i Tyrol og husker du høst og sådan nogle ting. Efter vi så har ligget i et valg i de her 2-3 år, kommer der en lokal mand, som siger, at han kunne godt tænke sig at instruere et lidt anderledes stykke. Og han foreslår det er så stykket her, Martyrdansen, som vi vil kaste os over nu. Og man kan sige, at det adskiller sig på mange måder fra det, vi har gjort tidligere. Der er roller eller der er opgaver for alle ambitionsniveauer, kan man sige. Altså kommer man vil have en stor rolle med sang, jamen, så er det mulighed for at få det. Og vil man have en rolle, eller vil man have en statistrolle, så er det mulighed for det. Vil man bygge kulisser, eller sminke, eller lave rekvisitter eller andet, så er der også mulighed for det. Lys, lyd, der er masser af mulighed for at være med. Jamen, kriterierne er egentlig, at man har lyst til at være med. Det kan man have lyst til på flere måder. Man kan have lyst til, eller have ambition om at spille en stor rolle. Eller man kan have ambitioner om at være en del af samværet. Så man kan sige, hvis man kommer med lysten til at være med, så er det egentlig hovedkriteriet. Når vi har søgt skuespillere til det, eller medvirkning, så har vi egentlig sagt, at man skal i hvert fald gå i overbygningen i skolerne. Det vil sige, at man skal være konfirmeret i hvert fald. Så fra en 8. og 9. klasse og fremad vil jeg godt synes, man kan være med. Man kan sige, at vi lægger meget vægt på, at selvom vi har et højt ambitionsniveau, og der skal komme et seværdigt produkt ud af det, så skal sådan den sociale sammenhæng i det også være, altså det skal være rigtig, rigtig sjovt at være med til. Og man skal føle sig som en ligeværdig del af processen, uanset om man har hovedrollen eller man har den mindste rolle, kan man sige.